Hej alle sammen. Jeg er blevet bedt om at svare på nogle spørgsmål, og det vil jeg så gøre, og jeg håber, I vil lytte med. Og det første spørgsmål, det er, hvor er det bedste sted at få lavet sine bryster? Nu kan jeg jo kun sige, at jeg har fået dem lavet på Hamlet af en, der hedder Bo Jønsson, og det har jeg været meget tilfreds med. Og næste spørgsmål, det er, synes du ikke selv, at du er lidt barnlig i forsidefruer, når du bliver uvenner med en af pigerne? Så vil jeg sige, det synes jeg ikke, fordi at man kan jo blive uvenner med folk i alle aldre. Karsten er 75, han kan også blive uvenner med folk eller sure på folk, så det tror jeg, man kan lige indtil man sidder på plejehjem. Så jeg har selv arbejdet på plejehjem og set, hvordan de ældre, de er faktisk de værste. De er simpelthen så stride. Så sådan er det, og jeg vil gerne forblive barnlig. Det synes jeg, det er med os til at holde en ung. Så det gør mig ikke noget. Yes, og findes der et... Nej, nu ringer telefonen. Ej, må jeg lige... Kan I stoppe det? Eller hvad? Fordi jeg skal lige høre hurtigt. Nej, okay. Det er Janni. Hallo?